Hej, det er som V-Gaming. Vi er en ny YouTube-kanal, som vi kan se, der står... Jeg gider ikke nævne dig lige i øjeblikket, så finder vi ud af senere. Men der består af mig, en anden, altså tre. Og vi ved ikke helt rigtigt, hvad vi står for at spille, og tror bare, det bare bliver helt normalt, et eller andet. Selvfølgelig random ting. Men når man ikke ved, hvad man spiller, så er det godt, man har den dejlige spilleplanter. Og Victor styrer nu lige helt fuldt, som en den, der sidder her, men det skal gøre sådan, der er mig, Victor og Sofus. Lige nu er det mig og Victor, der spiller. Jeg vil gå, og han vil sådan styre. Jeg er meget ked af det, hvis I ikke kan høre mig ordentligt, det har jeg tænkt mig for fikset. Men jeg prøver sådan at rette lidt på min mikrofon og håber, at I kan høre det ordentligt. Så. Okay, men... Lad os lige kom i gang. Hold da noget. Oh yeah. First page. Hello. Ballos. Oh, it's a ballos. That's a ballos. The follows. Kom og søg dig bare så meget, du lyder bare som en eller anden british. En eller anden britisk mand i mit hoved, siger det. Ballos. Inde i mit hoved. Den er en mikrofon. Altså, jeg prøver at lade mig lade, når jeg gør det, kan, og I kan holde den fuld, hvis I kan høre, så det gør. I kan nok heller ikke høre min ven. Lad os komme ind. Han er jo nærlig. Øj, nej, du skal jo ikke tilbage til Heino. Heino er ondt. Heino er ondt. Regel nummer 1. Heino er ondt. Beautiful day in the woods, with Slender following you. Dolly day is gone, with Slender. Okay, in mørk day. Høj, høj, hvad? Højre, altid højre. Højre? Okay, så venstre. Så går vi jo tilbage. Ja, hvad der var med at gå bagud? Nej, det, vi har kun fundet en page. Okay. Og nu har jeg ikke kigget aldrig tilbage. Så. Der er bare en, som man kunne hoppe der, så jeg har virkelig meget lyst til at hoppe. Det er bare den måde at udtrykke og glæde i spil, det er bare ved at hoppe og blive. Det er så mange andre, der gør. Du er der mere med. Joho. Joho. Ja, okay. Hey, måske ikke tage Slender et bad. Hey, Slender. Nå, det var dig. Hej, Mr. Chair. Har du noget til os? Shit. Hey, vent, han har noget til os. Jeg gider ikke være herinde. Der kommer Slender og ser sådan noget. Shit. Nå, lad os tage et bad. Ad, er det lort i loftet? Ja. Ad, hvor klamt. Nogle er skidt op i loftet. Ad. Ja, lad os se, om der er noget herinde. Mere lort på gulvet. Hold op, gulv. Den var jeg. Lige ud. Mere lort på gulvet. Fuck. Hør, der er mere lort. Der. Op. Mere lort. Shit. Hør, Mr. Chair. Hvorfor er du væltet? Okay, jeg er lidt PewDiePie-fan, så jeg skal nok være med at sige sådan. Jeg er ikke en fan, jeg kan bare ikke lide til video. Jeg er noget meget. Jeg bander det. Og det der, det er vel bare en fejl. Jeg håber ikke, det var meningen. Fuck, man. Hvor er den der note? Okay. Nej, det kan du ikke. Du er ikke en spiller. Ja. Okay.
fik vi ingenting ud af. Vi kommer tilbage senere. Nej, den kan nej. Den vej. Vi tjekker lige de barrels. Fuck, det er nogle store barrels. Vi skal have nogle barrels test. Hold på resten, jeg er ninja. Bare lige så ved du. Jeg fik ikke mig over alt. Men i det her spil har jeg ikke muligheden for at gemme. Ej, vi skal spille et ninja spil. Woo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 
Okay, vi kan godt tage den. Stille og roligt. Tag den. Løb! Ah! Can't run. Ah! What the fuck? Ja, okay, den der vej har jeg faktisk ikke tjekket for aldrig nogensinde. Jeg håber bare ikke, at Mr. Hein er der. Jeg hader Hein i spil. Jeg hader det bare. Det var sådan, okay, nu har jeg det rigtig godt, og så kommer der bare sådan Hein. Bum! Du kan ikke gå ind her. Nej. Altså, du har det bare sådan, ja, yeah, jeg elsker det her spil, og nu er det rigtig sjovt. Og nu skal jeg lige der, bum! Du kan ikke komme herind. All testing. Okay, lad os se. Det er meget. Det ser jeg ikke. God reaktion, bro. Ja, help me. Sten. Skal jeg hjælpe en sten med hvad? Nå, det var happy now, du er klar. Okay. Det kan jeg ikke lide. Så venter jeg efter mig. Jeg vil gerne have hjælp til sådan noget. Jeg vil også godt have, at jeg skal føde ind til børn. Færdig, nej. Hoppa. Så er det regel nummer, at jeg aldrig nogensinde kigge bag ved dig. Gør vi ikke den samme vej, som jeg kom. Jeg bad om faktisk, at vi gør det. Okay, anden gang vi spillede, så teleporterer han sig foran sig. Hvordan fanden kan han gøre det? Helt ærligt. Altså, vi ved godt, at han er måske en fin fyr, men altså, man kan sige det. Men altså, helt ærligt. Han er lidt uden bare teleporterer sig foran. Okay. Især for sine gæster. Vi bliver nødt til at gå igennem det. Løb. Going. Don't care about it. Just go. Watch. Hvad er en note her? Okay, vent om. Okay. Der. No. Okay. Vi skal ikke den der vej, så er det besluttet. Og vi skal den der vej. Nope. Hvad er det? Hvad er det for en lyd?
tracks for Doctor. So, not exterminate. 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 Sodoman. Pro Dalek on mission. Exterminate. Exterminate. Okay. Dalek under opladning, fordi han kan ikke engang finde ud af at ødelægge et træ. Exterminate. Exterminate. Hvad? Et træ? Åh, dejligt. Har du noget på dit røvhul? Har mistet. Tak fordi vi måtte tjekke dit røvhul. Nå, der. Lige ved at lave. Slender. Tak fordi I så med. I kan foreslå os det næste spil, hvis I så med. Ja. Så foreslå os, hvad vi ellers skal spille. Indtil videre har vi nok også sandsynligvis tænkt os at lave Slender. Og noget andet, hvis vi lige pludselig falder noget. Men tak fordi I så med. Subscribe. Så ses vi i næste gang. Ses vi måske næste gang.